Jenny, værsgo. Landet over, der er der dygtige socialdemokrater, der i kommunalbestyrelserne sidder og knokler i øjeblikket, fordi de vil gerne tage ansvar for de kommunale budgetter. Det gør de i øvrigt, uanset om vi socialdemokrater har borgmesterposten eller ej. Fordi instinktivt ved vi jo godt, at uanset om man sidder for bordenden eller ej, så skal vi tage indflydelse. Det gælder i kommunerne, det gælder også på Christiansborg. Vi socialdemokrater lægger jo ikke skjul på, at vi ville gribe tingene anderledes an, hvis vi stadig havde regeringsmagten. Vi ville for eksempel ikke bruge penge på en boligjobordning, som ikke skaber nævneværdigt med arbejdspladser, selvom det koster kassen. Vi ville ikke stå midt i valgkampen og friholde uddannelserne for nulvækst, for derefter, umiddelbart efter, at skære milliardbeløb over de kommende år. Vi ville ikke lukke Irak-kommissionen, vi ville ikke sænke topskatten, vi ville ikke afskaffe den officielle fattigdomsgrænse. Alt dette er Venstre-regeringen klar til at lure mig, om ikke Dansk Folkeparti er velvillige, hvis vi altså ikke presser dem på deres løfter. Og jeg kan se i Børsen online, at DF allerede er begyndt at få lidt kolde fødder, når det handler om deres løfter på topskat. Når Løkke høster penge fra uddannelserne, fra kommunerne, fra regionerne og kulturinstitutionerne, ja, så er det vel for at bruge dem igen. Kan vi forhindre, at pengene bruges på lettelser i topskatten, så er det en kamp, der er værd at tage, kære venner. For vi socialdemokrater vil hellere prioritere fællesskabet, end de mest velstilledes penge på. Og derfor møder vi op, hvis regeringen ellers indkalder os til rigtige finanslovsforhandlinger. Og konkret har vi stillet tre prioriteter op, lagt dem åbent frem på forhånd. Den første af vores prioriteter i finanslovsforhandlinger, det er at styrke vores fællesskab, den nære velfærd. Vores anden prioritet, det er at gøre Danmark rigere og dygtigere. Fordi hvis vores virksomheder skal kunne skabe danske arbejdspladser, og hvis der også i fremtiden skal være produktionsjobs i Danmark, så skal vi have dygtige og veluddannede medarbejdere. Og derfor så skal vi investere i opkvalificering og efteruddannelse, både af vores ufaglærte og vores faglærte. Vores tredje prioritet, det er at have et vedvarende fokus på de gode rammebetingelser for at drive virksomhed herhjemme, fordi det skal både kunne svare sig og betale sig at bo og arbejde i by og på land. En opposition skal altid være parat til at kritisere, men kritik alene skaber ikke resultater. Danmarks nuværende regering er den svageste i mands og kvindes minde. Ja, den eneste reelle chance, Lars Løkke har for selv at ligne en stor leder, det er vel, at han beholder sin nuværende forsvarsminister. Altså på samme måde, som jeg ville ligne en stor atlet, hvis jeg stillede op i et løbestævn for 80-årige. Vær ikke i tvivl. Kan vi vælte Lars Løkkes regering, så gør vi det. Men så længe de har et mandats flertal i ryggen, så skal vi udnytte deres svaghed til at søge indflydelse. Tak for ordet.